Hej, og velkommen til Hadsten Højskole. Jeg hedder Rikke. Og jeg hedder Jakob, og vi vil gerne tage med på en rundvisning på skolen. Det her er vores foredragssal, hvor vi hver dag holder morgensamlinger. Og det er både lærere og elever, der holder de her morgensamlinger. Og vi bruger den også til musikteam og fællesteam, og vi synger rigtig meget herinde. Det her, det er Søjlehallen. Og det er egentlig bare sådan et fælles samlingspunkt for alle elever på skolen. Ja, den bruger vi rigtig meget. Vi spiller bordfodbold og pool og bordtennis og hører musik. Og generelt så er det ligesom skolens midtpunkt, så der er vi meget hernede. Og så har vi også en hel masse spil, som man bare kan tage af og sidde og spille. Også mellem timer og sådan noget. Mega hyggeligt. Det er en af vores klasselokaler. Og det er så primært herinde, at vi har de boglige fag, som er journalistikfagene og psykologifagene. Politik og noget jura. Og ja. Der er faktisk virkelig mange forskellige retninger. Og pædagogik er der også, pædagogik, så man kan nemt finde noget for ens smag. Vi har også kreative fag her på skolen. Ja, så lad os gå ned og kigge på det. Så malerilokalet bliver undervist i maleri og tegning. Og det er mega fedt, fordi om aftenen, der kan man også bare bruge det lige så tosset, man vil. Og når solen skinner, så er det mega dejligt at sidde udenfor og male. Så det er bare vildt. Det er i hvert fald dejligt, at man så har muligheden for det. Skal vi lige vise en? Ja, det er den her, tror jeg. Ja. Nej, det er det ikke. Det er jo linoleumstryk. Og der er lidt forskel i niveauerne. Ja. Men det er egentlig meget sådan kendetegnende for højskolen generelt. Og man behøver nemlig ikke at være særlig god, før man starter. Så er vi kommet med mørkekammeret. Man har mulighed for at tage analog billeder i sort-hvid, og så simpelthen være med i hele processen, hvor de bliver fremkaldt, og til sidst så har man dem så på print. Og i det sidste lokale, nede i kælderen, der er der træværksted, hvor man kan lave forskellige ting i træ. Blandt andet sådan et fint spækbræt her. Det er altså gode julegaver. Det er det i hvert fald. Eller den her, den er god. Velkommen til kostymekælderen. Hvad har du fundet, Rikke? Jeg har fundet den her. Det er altså her, vi har kostymer, som vi blandt andet bruger til alle vores fester. Ja, og det er altså mega fedt, for så behøver man heller ikke at komme ud og købe noget nyt til hver fest, fordi man kan bare finde et eller andet hernede. Og vi holder rigtig mange temafester, hvor vi rigtig godt kan lide at klæde os ud. Og nu er vi landet i skolens festlokale, Einstein. Der er lidt tomt her på sådan en helt almindelig hverdag, men lørdag aften, der er der altså gang i det hernede. Det må vi sige. Og det her, det er faktisk noget, nogle af eleverne bare har startet. Det er grab and go, hvor man bare kan smide sit tøj op på de her knager, og så bare sætte et prisskilt på og sit nummer. Og så kan man få solgt ud og bytte lidt rundt i det gamle. Og lige her den anden dag, der har jeg faktisk købt et par mega fede bukser, så det kan altså anbefales. Det er gymnastiksalen, hvor vi har mange af vores sportslige fag. Vi har idræt, teambuilding, stykke kredsløb, vild med dans, volleyball. Der er lidt for enhver smag. Udover alle idrætsfagene, så bruger vi den også til arrangementer uden for undervisningen. Vi har set fodboldkamp herinde, vi har set film herinde, og så holder vi også vores åben scene arrangement herinde, som i øvrigt også er et fag, hvor man kan deltage i hele den proces, der er med at stable det show på benene. Klang, klang, klang. Det klipper det ud. Selvom højskolen ligger lige midt i Hadsten by, så har vi faktisk stadig en del udearealer. Så prøv at komme med og se. Så er vi kommet på boldbanen, Rikke. Det er vi, og her var jeg faktisk lige nede i morges, da jeg havde boldspil, hvor vi spillede langbold og M-bold. Nu står vi på tennisbanen og basketbanen. Og hernede kan man bare selv gå ned og tage fat i nogle tenniskatcher og så spille lidt, som man lige lyster. Ja. Nu er vi kommet ud i højskolehaven, hvor man egentlig bare kan slappe af og hygge sig, når man ikke har timer. Og det bruger vi rigtig meget, især efter at det er blevet så godt vejr. Hadsten Højskole er også udstyret med to shelter, som er her bag mig, hvor vi laver bål og sover i dem. Det er også rigtig hyggeligt. Udover de to shelter, så har højskolehaven også en bålhytte, som vi bruger til fællesarrangementer og bål. Det er også her, at vi på lørdag skal afholde vores festival, som vi glæder os rigtig meget til. Kunne I ikke tænke jer at være med til det? Ja. Velkommen til festival! Lige nu står folk i kø til grillpølser, og vi har live musik. Det har vi, og ellers så hygger folk bare rundt omkring. Det er ikke
vi har boder, vi hygger, ja, det er dejligt. Det er dejligt. Kan vi lige gå ind og kigge til fætter Andrea? Ja, jeg skal det. Hej. Vi er lige på en rundvisning. Ja, fedt. Det her, det er Vesterhus, der er fællesbade. Så derfor har de bare senge og en masse opbevaring og nogle skab her bag døren. Og så en lille håndvask. En af de lidt mindre værelser, men det er det, der gør det meget mere hyggeligt. Det er sådan lidt mere huleagtigt. Og så er der også en perfekt udsigt ud over gården, så vi kan se, hvad alle går og laver. Det er sådan noget fedt. Nu står vi i Vesterhus opholdsstue, og alle gangråd, de har en opholdsstue, der er tilknyttet. Og her har man bare lige en sofa, et fjernsyn og så et køkken, som man bare kan bruge til at lave lidt snacks. For vi får jo alle måltider her på skolen. Rigtig god udsigt. Mm. Og det er ikke den eneste altan, der er her. Hvis faktisk er der en lille en derovre. Over i Østerhus, hvor mig og Rikke bor, der har vi den allerstørste altan. Og den bliver virkelig også brugt? Den bliver hyppigt brugt, ja. Den er rigtig god. Vi er så heldige, at vi har sådan en dejlig filmstue her. Med sådan et fedt sofa-arrangement, hvor man kan ligge og se fodboldkampe eller film eller serier. Det bliver også brugt rigtig meget. Vil du have en kop kaffe, Rikke? Det vil jeg meget gerne. Nu er vi kommet ind i spisesalen, hvor vi spiser alle vores måltider. Og så får vi også kager herinde om tirsdagen og lidt forfriskninger om formiddagen og eftermiddagen. Der er gode muligheder for at spise både vegetarisk og vegansk. Det er der mange, der gør. Det er dejligt varieret mad. Og der er altid nogle gode salater, hvilket jeg sætter ret meget pris på. Så er der altså varm kaffe på kanden hele dagen herinde, og det nyder vi rigtig godt af. Skolen har selvfølgelig også et fitnesslokale, som faktisk bliver brugt af rigtig mange. Og ellers så har skolen faktisk også nogle ret fede løberuter, hvis man er mere til sådan noget. Velkommen til Kemik. Hvad er du i gang med, Mie? Ja, jeg ser nogle skåle, jeg har draget. Ej, hvor er de fine. Så de skal have alle mulige forskellige farver. Og kemik er jo både et fag på højskolen, men man kan altså også bare bruge al den tid, man vil hernede i kælderen om aftenen eller om morgenen. Skal vi gå i strikkeri og kigge, Rikke? Det synes jeg er en god idé. Lad os gøre det. Og nu kommer vi så til strikkerier. Og her har vi blandt andet strikkerier og læseklub. Og det er mega hyggeligt at sidde i de her gamle møbler og læse bøger. Ja, det er et rigtig dejligt sted, og det bliver også brugt til brætspil om aftenen nogle gange, eller hvis folk gerne lige vil have en kop kaffe, så snak det. Ja. Det er et rigtig hyggeligt sted. Og det her, det er så vores lydstudie, hvor vi blandt andet har et fag, der hedder Radio Podcast, hvor vi kan lave, eller hvor vi får lov at prøve at indspille radio, eller et forsøg på det i hvert fald, at lave podcast. Nu står vi i vores fotorum, hvor vi har filmværksted og digital foto, hvor der bliver klippet alle mulige fede videoer og alt muligt sammen. Og det her, det er vores opholdsstue i Østerhus. Og der er det samme som der er de andre sofaer, fjernsyn og køkken. Det er min dejlige roomie Rasmus, og han har fødselsdag i dag. Der er gemt en overraskelse mere i nederste skuffe i fryseren. Nej, en hel pakke. Ej, hvor sødt! Og det var så den største altan, vi snakkede om tidligere. Det var det nemlig. Som vi har været så heldige at få. Og det er faktisk en af vores veninder, Julia, der har bygget den her lille sofa over i hjørnet her på det her ophold. Så det kan I også nyde af på de næste. Og nu skal vi lige kigge på et af de værelser, som har eget bad og toilet. Og alle værelserne her på skolen har jo navne. Så lad os kigge ind på rejsekammeraten. Hej piger! Det her, det er et værelse på Trelleborg, hvor Marie og Ile bor, og så er P lige på besøg. Kan jeg se? Og det her, det er deres eget bad og toilet. Og der er jo bare lige, hvad man har brug for. Tak fordi I var med på rundvisning. Og hvis at, I synes, det så lidt fedt ud, så er I altid velkommen til at ringe til skolen, hvor man kan booke en fysisk rundvisning. Enten af os, eller af nogle af vores andre venner her på højskolen. Vi håber at se jer.